Amen. Amen. Værsgo. Tak for det, og tak for invitationen til at være med her. Det er min første gang på Hjallerup, hvor jeg er her hele ugen sammen med min familie, og vi er glade for at være her, rigtig glade for at være her. Vi hygger os rigtig meget, og jeg er også glad for at få lov til at sige noget her. Og jeg har så fået temaet Det Perfekte Fællesskab, og da jeg blev spurgt om det, så sagde jeg, eller skrev jeg tilbage, at det vil jeg gerne sige noget om, hvis jeg kan få lov til at sige noget om det, ud fra historien om Jakob og Esau fra Det Gamle Testamente. Og folkene bag Hjallerup er jo generøse, så det var de med på. Og så kan man spørge sig selv, hvorfor gå den vej ind i spørgsmålet om det perfekte fællesskab. Og det er det så, at jeg vil prøve på at slippe afsted med at sige, at det er fordi, at det perfekte fællesskab er ikke rigtigt det, som Bibelen taler om, hvis Bibelen begynder at tale om de her ting. Drømmen om det perfekte fællesskab formuleres på en måde ikke i Bibelen. Det er på en måde en for abstrakt formuleret drøm. Bibelen er ikke en bog om abstrakte begreber eller teorier eller idéer, som vi vender os til for eksempel Platons filosofi, hvis vi vil den vej. Bibelen er en historie om en virkelig Gud og en virkelig verden. Om konkrete levende mennesker, om folkeslag og nationer, om naturen. Ikke så meget om begreber. Som for eksempel fællesskab. Og derfor formulerer Bibelen, hvis vi skal sætte lidt på spidsen, vil jeg sige, heller ikke en vision om det perfekte fællesskab. Bibelen formulerer visionen om det på en lidt anden måde, nemlig som en vision om en perfekt verden. En god verden. Drømmen om det perfekte fællesskab er på sin vis for lille. Det kan lyde som om, at det er en stor og ambitiøs drøm. Den er på en måde for lille. I forhold til, hvis vi skal forstå, hvad det er for en vision, hvad er for en drøm, der udfolder sig og udspiller sig i den hellige skrift. I hvert fald, hvis vi forstår fællesskab som vores fællesskab, eller som vores menighed, vores enhed i verden, isoleret fra dem, der er uden for vores fællesskab. Så er visionen om det perfekte fællesskab for lille. Ikke fordi Gud ikke har en mening om, hvordan det skal være i vores lille fællesskab. Det har Gud en mening om. Men Guds vision om, hvordan det skal være i vores fællesskab, er et udtryk for, hvordan han vil, det skal være på en meget større skala. På en kosmisk skala. Guds vision for vores fællesskab er et udtryk for hans vision for verden. Guds vision for, hvordan det skal være i vores fællesskab, er et udtryk for, hvordan Gud vil, at det skal være alle steder. Mellem ægtefæller, mellem venner, mellem forældre og børn, mellem folkeslag, mellem nationer, mellem mennesket og naturen, mellem naturen og Gud, og mellem mennesket og Gud. Det er sådan en vision, Gud han har. Og Guds vision for vores fællesskab er et udtryk for hans vision for kosmos. Gud har en vision om, at der igen skal være en verden, hvor alt er så godt, hvor retfærdighed fylder landet, og hvor der er en dyb, dyb fred i enhver relation.
Det hænger sammen med det, vi lige har bekendt sammen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige himlens og jordens skaber. Det hænger sammen med det forhold, at Gud han er skaberen af alle ting. Hvis Gud er skaberen af alle ting, så har han også en vision for alle ting. Sådan er det at være skaber. Og Gud er skaberen af alle ting. Det er ikke fordi, at vi Gud ikke har en mening om, hvordan det skal være i vores fællesskab. Men vi misforstår det, som Gud har at sige om vores fællesskab, hvis vi ikke ser, at Guds vision for vores fællesskab, det er en vision dybest set for hele verden. Vi har lidt samme udfordring, når vi skal mødes i morgen. Overskriften i morgen for møde i morgen er drømmen om den store vækkelse. Hvis vi skal forstå, hvad det er for en drøm, hvis den drøm er i den hellige skrift, så bliver vi nødt til også at gå den her vej. Ordet vækkelse findes jo faktisk ikke i Bibelen. Det betyder ikke, at det er et ubibelsk begreb. Ordet treenighed findes heller ikke i den hellige skrift. Men det er kirken altid bekendt, at der er en treenig Gud. Men Bibelen kan godt formulere en vision om det, vi kalder en stor vækkelse. Og så skal vi bare være opmærksom på, hvordan Bibelen formulerer den vision. Den sidste bog i Bibelen er Johannes' åbenbaring, en lang vision næsten. Og der formuleres der en vision om, at der til sidst skal være en stor skare. En skare, der er så stor, at der ikke er nogen, der kan tælle den. En skare af alle folkeslag og stammer, folk og tungemål, som sammen skal sige, frelsen kommer fra Gud, der sidder på tronen og fra lammet. Og der er en anden vision, der bliver formuleret på den her måde, at enhver skabning i himlen og på jorden, enhver skabning i himlen og på jorden, det er ikke kun mennesker, det er enhver skabning. I himlen og på jorden og under jorden og på havet, med alt hvad de rummer skal sige, ham der sidder på tronen og lammet, være pris og ære, lov og magt i evighedernes evigheder. Det er visionen. Alt i himlen, alt på jorden, alt i havet skal sige, æren tilhører vor Gud. Visionen om den store vækkelse er i Bibelen formuleret som visionen om det forløste skaberværk. Mine to bibeltimer kommer til at hænge meget tæt sammen. Og det er, fordi jeg kan ikke finde ud af at skille de to temaer fra hinanden. Jeg er overbevist om, at Bibelen formulerer de to drømme, altså drømmen om det perfekte fællesskab og drømmen om den store vækkelse, som én drøm, som én vision. Nemlig visionen om det forløste skaberværk. Fordi Gud er skaberen. Skaberen af alle ting. Nu vil vi hellere se, om vi kan komme i gang sådan. Historien om Esau og Jakob begynder i 1. Mosebog, kapitel 25. Det kan være godt at have en bibel med sig. Der kommer nogle tekster på skærmen, men det bliver ikke dem alle sammen. Historien om Jakob og Esau begynder med, at der går en drøm i opfyldelse. Men begyndelsen af historien om Esau og Jakob viser også noget, der gælder i vores verden, nemlig at det er farligt at drømme drømme. Peter Herbst sagde nogle ting
om at drømme i en mere positiv retning i mandag. Så jeg er ikke uenig i noget af det, som Peter sagde. Jeg synes, det han sagde var godt og rigtigt. Men man kan også sige noget andet om drømme, som også er rigtigt. Vil jeg mene i hvert fald. Nemlig, at drømme har det med at tage os væk fra virkeligheden. At drømme er noget, der man vågner op fra. Og nogle gange, når man vågner, så melder virkeligheden så meget stærkt, så kan det være svært ikke at blive lidt skuffet. Og at der ikke er en større sammenhæng mellem drømmen og virkeligheden. Jeg gætter på, at det var sådan for Rebekka og Jakob og Esaus mor. Jakob og Esaus mor hed Isak og Rebekka, og de kæmpede med barnløshed. Dem, der har prøvet det, ved, hvor svært det er. Og historien om Esau og Jakob begynder med, at vi hører, at Isak bad til Herren for sin kone. Det må I godt få op den første slide. At Isak bad til Herren for sin kone, fordi hun var ufrugtbar. Herren bønhørte ham, og hans kone Rebekka blev gravid. Kom ikke at sige, at drømme ikke kan gå i opfyldelse. Kan du måske sige. Og ja, men prøv at høre det næste vers, det næste slide. Men da børnene sloges inde i hende, sagde hun, hvis det skal være sådan, hvorfor er dette så sket med mig? Det er som om, at drømmen brister, før den næsten er gået i opfyldelse. Hvis det skal være på den her måde, hvorfor skete det så for mig? Det, jeg havde drømt om, det blev ikke, som jeg drømte om. Har Rebekka drømt om den lykkelige familie? Selvfølgelig har hun det. Hvem drømmer ikke om det? Hvem drømmer ikke om det? Og nu er det som om, at der er strid allerede før, at de er blevet født. Men problemet ligger ikke kun hos Esau og Jakob. Problemet ligger også hos forældrene. Sådan er det i vores familie. Vi bidrager alle med noget godt, og vi bidrager også alle sammen med noget, der ikke er så godt. Prøv at høre, hvad der står her. Da drengene voksede til, blev Esau en dygtig jæger, der holdt til på steppen, mens Jakob var et ordentligt menneske, der boede i teltet. Der er måske nogen, der skal tænke lidt over deres liv. Jeg går også selv på jagt. Isak elskede Esau, fordi han holdt af vildt, men Rebekka elskede Jakob. Hvad er det for en familie? Der er noget, der er, som det ikke skal være. Der er nogen, der gør det svært for sig selv. Og det er historien om Esau og Jakob og deres familie. Det er en historie om en familie, der gør det svært for sig selv. Som ødelægger det for sig selv. Og så er det også en historie om, hvordan Gud fører den her familie mod sin vision, mod sit mål. Og det er en stor nåde, at Gud kan føre os på tværs af det, vi ellers går og laver. Når Bibelen formulerer en mission om det perfekte fællesskab, så formulerer det en mission om en verden, hvor der er en dyb fred i enhver relation. For at forstå, hvordan Gud
forestiller sig, at den her fred skal blive til en realitet, så må vi forstå, hvordan Gud relaterer til sit folk Israel. Og i morgen til Esau. Og for at vi må forstå, hvordan Gud relaterer til sit folk Israel, så bliver vi nødt til at forstå forholdet mellem Esau og Jakob. Gud viser i det gamle testamente, hvordan han relaterer til sit folk, ud fra hvordan han relaterer til de her to tvillinger, Esau og Jakob. Og det er en voldsom historie, og vi skal prøve at meditere os lidt igennem den her i morgen, her til den her morgen. For at få en fornemmelse af, hvad det er for et forhold, der er mellem Esau og Jakob. For at få en fornemmelse af, hvordan Gud relaterer til sit folk. De to ting hænger sammen. Noget af det første, vi hører, er historien om, hvordan Jakob udnytter Esau i et svagt øjeblik. Jeg ved ikke, om I selv kender det, hvis I er sultne. Altså bliver irritable eller utålmodige, så er der andre ting, der ikke bliver så vigtige. Det bliver mest vigtigt at få noget mad. Og så er der andre vigtige ting, måske endda væsentligere ting, som man ikke har overskud til at forholde sig til. Det er ikke et nyt fænomen, det er et menneskeligt fænomen. Det kan vi også læse om i 1. Mosebog, kapitel 25. Esau har været på jagt. Det har været ganske givet været en hård jagt. Han er træt og udmattet, når han kommer hjem. Han vil gerne have noget at spise. Jakob kan godt lave mad. Han siger, det lyder godt, min ven, min bror Esau. Jeg vil gerne lave mad, siger han. Du må gerne få noget mad af mig. Du skal bare give mig din første fødselsret. Og Jakob, eller Esau, er svag. Tænker, hvad skal jeg bruge min første fødselsret til nu? Giv mig noget mad, du må få min første fødselsret. Første fødselsretten var en stor ære og et stort privilegium, også en stor pligt. Så det er også for dårligt af Esau, at han giver afkald på sin første fødselsret for en skål linser. Men det er også for dårligt af Jakob, at han udnytter situationen. Men det gør Jakob. Og det er ikke tilfældigt, at Jakob gør det. Fordi sådan er Jakob. Det er sådan, Jakob er. Jakob er en, der udnytter, når der er en, der er i en svag situation. På den her tid i frelseshistorien, i den bibelske historie, så er det sådan, at når en far, en stamfar, en far for en slægt nærmer sig døden, så har han en velsignelse, som han kan give til sine sønner og til sine døtre. En velsignelse, som bliver givet på dødslejet. Første Mosebog slutter med, at Jakob velsigner sine 12 sønner på sit dødsleje. Nu er det Isak, der ligger for døden. Han vil blive gammel. Han har mistet synet, som det nogle gange sker, når man bliver gammel. Og han ved godt, at han snart skal dø. Nu vil han kalde sin ældste søn Esau ind til sig for sidste gang, for at give ham den velsignelse, han har at give på sit dødsleje. Han siger til Esau, gå ud, min ven, min bror, min søn, og jag på steppen et stykke vildt og forbered til mig, så lad os spise det sammen for sidste gang. Så vil jeg give dig min velsignelse. Og det kunne jo blive et smukt øjeblik. Der var det, at Rebekka hørte. Og Rebekka, hun elsker Jakob mere, end hun elsker Esau. Så hun laver en plan, siger Jakob, Esau er på vej ud for at jage vildt, for at han kan lave et ret mad til sin far, så han kan få den sidste velsignelse. Nu skal vi skynde os lidt. Nu går du ud, og så slagter du nogle gedekid, så laver jeg det for dig. Så tager du gedekidens pels på dine arme, og så går du ind og serverer det for din far, så siger du, du er Esau. Og så får du velsignelsen i stedet for.
Jakob er lidt nervøs ved det, fordi han er bange for, at han bliver opdaget. Han er ikke nervøs, fordi det er umoralsk. Han er bange for at blive opdaget. For det er sådan, Jakob er. Men han går med, og hvis vi kan få det næste slide fra 1. Mosebog 27:18, så sker der sådan her, efter at Rebekka har forberedt maden. Jakob gik ind til sin far og sagde, far, han sagde, ja, hvem er du, min søn? Jakob svarede sin far, jeg er Esau, din førstefødte. Jeg har gjort, som du sagde til mig. Sæt dig nu op og spis af min vildret, så du kan velsigne mig. Isak spurgte sin søn, hvordan kunne du så hurtigt få ramt på noget, min søn? Han svarede, det var fordi Herren, din Gud, lod det lykkes for mig. Jeg ved ikke, hvor lang tid det er, siden jeg har gået til konfirmationsforberedelse, men I kan huske det andet bud, men det andet bud, det lyder sådan her, du må ikke misbruge Herren, din Guds navn, til løgn. Jakob sagde, det var fordi Herren, din Gud, lod det lykkes for mig. Han misbruger Herren, sin Guds navn, til løgn. Så sagde Isak til Jakob, kom herhen, min søn, så jeg kan føle på dig, om du virkelig er min søn Esau eller ej. Jakob gik hen til sin far Isak, som følte på ham og sagde, stemmen er Jakobs, men hænderne er Esaus. Han genkendte ham ikke, fordi hans hænder var lodne som hans brors Esaus, og han velsignede ham. Er du virkelig min søn Esau? Spurgte han, og han svarede, ja, jeg er. Så sagde han, sæt maden frem for mig, så jeg kan spise af min søns vildret og velsigne dig. Så satte Jakob det frem for ham, og han spiste, og han bragte ham vin, og han drak den. Derpå sagde hans far Isak til ham, kom herhen og kys mig, min søn. Han gik hen og kyssede ham, og da Isak lugtede til hans klæder, velsignede han ham og sagde, se lugten af min søn, er som lugten af en mark. Herren har velsignet. Gud giv dig himlens dug og jordens frugtbarhed, korn og vin i overflod. Folkeslag skal trælle for dig. Folk skal kaste sig ned for dig. Du skal være hersker over dine brødre. Din mors sønner skal kaste sig ned for dig. Forbandet være de, der forbander dig, og velsignet være de, der velsigner dig. Og det er jo på mange måder en mærkelig historie. Noget af det mærkeligste ved denne her historie, det er, at velsignelsen gælder. Velsignelsen gælder, selvom det er totalt bedrag. Det er løgn det hele. Det er skuespil. Men velsignelsen gælder. Kan vi få den næste slide? Nu kommer I Esau hjem. Og er glad, fordi at nu har han fået noget vildt. Han har skudt et stykke vildt, og nu skal han have det sidste måltid med sin far. Og han skal have den velsignelse, som hans far har til ham på dødslejen. Så kommer han hjem, og han lavede også en ret, og han bragte den til sin far, vers 31, og sagde til ham, vil du ikke sætte dig op og spise af din søns vildret, så du kan velsigne mig? Isak spurgte, hvem er du? Og han svarede, jeg er Esau, din førstefødte søn. Der blev Isak ude af sig selv af forfærdelse og udbrød. Hvem var det så, der bragte mig vildt, da han havde jaget? Før du kom, spiste jeg af det og velsignede ham. Nu har han fået velsignelsen. Da Esau hørte, hvad hans far sagde, udstødte han et højt og hjerteskærende skrig og sagde til sin far, velsign også mig, far. Men Isak sagde, din bror kom med svig og tog din velsignelse. Esau sagde, med rette hedder han Jakob, for nu er det anden gang, han bedrager mig. Han tog min første fødselsret, og nu har han også taget min
velsignelse med rettighed. Han Jakob, hvis I kigger i fodnoten, så kan I se, at der er et ordspil på hebraisk mellem Jakob og ordet for bedrager. Det lyder lidt som hinanden, de to ord. Med rettighed, han Jakob, han hedder det, han er. Han er Jakob. Han er bedrageren. Vers 36. Så spurgte han, har du ikke gemt en velsignelse til mig? Isak svarede, jeg har gjort ham til hersker over dig, og alle hans brødre har jeg gjort til trælle for ham. Korn og vin har jeg skænket ham. Hvad kan jeg dog gøre for dig, min søn? Esau sagde til sin far, har du kun den ene velsignelse, far? Velsign også mig, far. Og Esau brast i gråd. Da sagde hans far Isak til ham, fjernt fra jordens frugtbarhed skal din bolig være, og fjernt fra himlens duk for oven, ved dit svær skal du leve, og for din bror skal du trælle. Men en gang skal du rive dig løs og kaste hans å af din nakke. Har du ikke en velsignelse også til mig? Har du kun én velsignelse, far? Isak har en mere, som vel knap er en velsignelse. Næste. Esau stræbte Jakob efter livet på grund af den velsignelse, hans far havde givet. Og Esau tænkte, sørgetiden for min far nærmer sig. Så vil jeg slå min bror Jakob ihjel. Sådan er historien om Esau og Jakob. Og hvis vi forstår, hvordan Gud han relaterer til sit folk Israel, så må vi forstå, hvordan forholdet er mellem Esau og Jakob først. Hvem Jakob er. Jakob er Jakob. Jakob er bedrageren. Den, du ikke kan stole på. Jakob flygter til sin morbror Laban, og vi skal ikke gå igennem hele historien nu. Og det går ham forholdsvis godt over hos sin morbror Laban. Det går ham også rigtig skidt. Sidst må han forlade sin morbror og vende tilbage til sin bror Esau. Og vi kan se, hvordan han vender tilbage, hvordan han er bange for at vende tilbage til sin bror Esau. Kapitel 33 er han kommet dertil, hvor de skal møde hinanden. Og han nærmer sig Esau, han kaster sig ned for Esau 7 gange, som man kaster sig ned for en gud. Men Esau løber ham i møde, han er ligeglad med det der, og han omfavner ham, og han kysser ham, og han græder. Fordi han er glad for at se sin bror igen. Det virker til, at Esau har tilgivet ham. Det virker til, at Esau ønsker, at de skal være sammen igen. Jakob har en gave med til Esau. Og får ham overtalt til at tage imod gaven. Og Esau siger, okay, så lad os nu gå sammen. Lad os følges ad. Gå nu med mig ned til mit land ved Seirs bjerge. Ah, du ved, hvordan det er med mig. Du ved, jeg har alle mine børn med. De er ikke så store. Min hustru og alle mit kvæg. Jeg kan ikke følges med dig. Gå du nu i forvejen, siger Jakob. Gå du i forvejen, så kommer jeg. Så mødes vi. Og Esau siger, okay, så går jeg forvejen, og så går Jakob den anden vej. Han kommer aldrig. Hvorfor, Jakob? Har du ikke set, at din bror han græd? Har du ikke hørt, at han gerne vil vandre med dig? Jo. Men det vil Jakob ikke. Tilsyneladende. Noget af det næste, vi hører om forholdet mellem Esau og Jakob, det er 4. Mosebog. Kapitel 20, hvor Israel er på vej hjem fra Egypten. Og kommer for at komme fra Egypten til det forjættede land, skal de igennem Esaus land. Og så må vi ikke få lov til at gå igennem. Hvis vi drikker noget af dit vand, så betaler vi for det. Vi skal nok lade være med at lave andre ting end gå lige igennem. Vi slår os ikke ned nogen steder. Bare rolig. Nej. I kan ikke få lov til at gå igennem mit land, siger Esaus efterkommere. Fordi at der er strid imellem brødrene. Det er let at blive forarvet over Rebekka og Jakob, og det er let at få sympati
med Esau. Men hvordan er det så i forhold til Gud? Hvis det er let at få sympati med Esau og blive forarvet over Jakob, hvordan har du det så med, at Jakob hele, eller at Gud hele tiden holder med Jakob? Gennem hele historien, så holder Gud med Jakob. Gud velsigner Jakob. Det kan være svært at skelne mellem Isaks velsignelse og Guds velsignelse. Det er som om, at det er lidt to sider af samme sag. Men når man læser op igennem historien, så kan man se, at det ikke kun Isak, der velsigner Jakob, godt nok ved en fejltagelse, men alligevel Gud, han velsigner også Jakob. Det er ikke en fejltagelse. Da Jakob skal afsted til sin morbror Laban, så får han en drøm om, at vand stiger fra himlen, der går ned til det sted, hvor han er, og der kommer engle ned fra stigen. Det er udtryk for, at der, hvor du er, Jakob, der er jeg, og jeg sender mine engle til dig, for jeg vil hjælpe dig. Jeg vil beskytte dig. Jeg vil bære dig. Det er lige efter, at han har snydt sin bror Esau. Gud vælger at velsigne Jakob. Efter at det ikke er gået så godt over til Laban, så får han også vide, rejs du bare hjem til din bror Esau, jeg skal nok beskytte dig. Jakob ved godt, at det er som om, at der er en fejl i Guds regnestykke. Da han er taget afsted fra broren og nærmer sig Esau, så kan vi læse i 1. Mosebog kapitel 32, vers 10-14, hvordan han henvender sig til Gud, hvor han beder, min far Abrahams Gud og min far Isaks Gud, herre, du som sagde til mig, vend tilbage til dit land og din slægt, jeg vil vise dig godhed. Jeg er forringet til al den godhed og trofasthed, du har vist din tjener. Jeg havde kun min stav, da jeg gik over Jordan her, og nu er jeg blevet til to lejre. Red mig nu fra min bror Esau, for jeg er bange for ham. Han kan komme og slå mig ihjel sammen med mødre og børn. Du har selv sagt, at du vil vise mig godhed og gøre mine efterkommere som talrige, så talrige som havet sand, der ikke kan tælles. Og det er rigtigt. Du har selv sagt det, Gud, men hvorfor? Det er det, der er spørgsmålet. Hvorfor, Gud? Hvorfor holder du med Jakob? Det er da totalt dårlig regning, altså. Hele den her historie er optakten til en af de vildeste historier i hele Bibelen, efter min mening i hvert fald. Nemlig historien om Jakobs kamp med Gud. Jeg ved ikke, om I kan huske den, men vi kan læse den op. Næste slide. Jakob var nu 1. Mosebog 32:25, var nu alene tilbage. En mand gav sig i kamp med ham, lige til det blev lyst. Da han indså, at han ikke kunne besejre ham, gav han ham under kampen et slag på hofteskålen, så Jakobs hofteskål gik af led. Slip mig, sagde han, det vil blive lyst. Men Jakob svarede, jeg slipper dig ikke, før du velsigner mig. Manden spurgte ham, hvad er dit navn? Han svarede, Jakob. Så sagde han, du skal ikke længere hedde Jakob, men Israel, for du har kæmpet med Gud og mennesker, og du har sejret. Jakob sagde, sig mig dit navn. Han spurgte, hvorfor spørger du om mit navn? Så velsignede han ham der. Jakob kaldte stedet Penuel, for jeg har set Gud ansigt til ansigt, og jeg har reddet livet. Netop da han gik forbi Penuel, stod solen op. Og han haltede på grund af hoften. Jeg kan huske den her historie fra min søndagsskoletid. Jeg kan huske, at jeg undrer mig ikke så meget over det, og det undrer mig lidt i dag. Det er jo en vild beretning, ikke? Synes jeg. Der kommer en mand, og man kan ikke rigtig finde ud af, om det er en mand, der kommer, eller om det er Gud, der kommer. Eller om det er en engel, som profeten Hosea siger, eller... Og hvorfor må det ikke blive lyst? Slip mig, det vil blive lyst, ja. Og hvad så? Og
Hvorfor kan manden, slash Gud, slash englen, ikke vinde over Jakob? Hvorfor kan han kun slå ham på hofteskålen? Hvorfor gør han så det? Det er sådan lidt fejl på måden. Der er mange spørgsmål i den her beretning, som jeg ikke kan svare på. Men jeg tror, at den fundamentale pointe i den her beretning er forholdsvis klar. Jakob ved, at den mand, han kæmper med, er på en eller anden måde Gud selv. Det står ikke helt klart, hvordan det er, men det er Gud, han kæmper med dybest set. Han kæmper med Gud. Og der er én ting, som Jakob vil have, og det er velsignelsen. Og så bliver Jakob spurgt, hvad er dit navn? For en gangs skyld, så svarer Jakob ærligt. Mit navn, det er Jakob. Det er sådan i Bibelen, at navnene ofte siger noget om, hvem personen er. Jesus skulle få navnet Jesus, for han skulle frelse sit navn for sin synd, for sit folk fra det synderen. Jesus betyder frelseren. Jakob har også sit navn, det svarer til den, han er. Det er bedrageren. Hvad er dit navn? Hvem er du, siden at du vil have min velsignelse? Jamen, jeg er Jakob, bedrager. Og så siger Gud, men så vil jeg da ikke velsigne dig. Eller hvad? Nej. Så siger Gud, jeg vil velsigne dig, Jakob. Jeg vil give dig et nyt navn. Der siger noget om, hvem du nu er. Nu skal du have navnet Israel. Fordi det betyder, at du har kæmpet med Gud, og at du har sejret over Gud. Og så velsignede Gud Jakob. Du skal have et nyt navn. Jakob. Hvorfor velsigne Gud Jakob? Det er der absolut ingen grund til. Det er der slet ingen grund til. Gud velsigner Jakob, fordi han vælger at give en ufattelig stor gave til den, der på ingen måde er værdig til at modtage gaven. Derfor velsigner Gud Jakob. Gud velsigner Jakob, fordi han vælger at give en ufattelig stor gave til den, der på ingen måde er værdig til at modtage gaven. Jakob får et nyt navn. Det er navn, som bliver navnet for Guds folk. Og historien om Jakob bliver på den måde en historie om, hvad der definerer Guds folk. Navnet definerer, hvem du er. Historien om Jakob definerer, hvad Guds folk er for en størrelse. Og Guds folk er det folk, der har modtaget en ufattelig stor gave for Gud, selvom de på ingen måde var værdige til det. Det er definitionen på Guds folk. Kampen slutter, før solen står op. Lige da kampen var slut, så går Jakob forbi Penuel, og så står solen op. Og man kan spørge sig selv, hvorfor var det så vigtigt, at det ikke blev lyst? De skulle være færdige med at slås, inden det blev lyst. Måske var det fordi, at det var Gud, og han ikke måtte se Gud ansigt til ansigt. Fordi når man ser Gud ansigt til ansigt, så dør man, ifølge den gamle testamentlige tradition. Og alligevel så siger Jakob, kalder Jakob stedet for Penuel, fordi at han siger, at han har set Gud ansigt til ansigt. Han ser det måske ikke med øjnene, men han ser det med det indre øje. Han ser Gud ansigt til ansigt. Han får en fornemmelse af, hvem Gud er.
Og det er det, som ansigtet afslører. Ansigtet afslører ofte, hvem vi er. I hvert fald i Guds tilfælde. Han har set, hvem Gud er. Han har set Gud ansigt til ansigt. Jamen, hvem er Gud? Jamen, Gud er den, der giver en ufattelig stor gave til den, der på ingen måde er værdig til det. Det er det, som Jakob forstår. Det er det, som Jakob får at se. Men hvad så med Esau? I første Mosebog, med historien om førstefødselsretten og linserne, og Esau, der er jo træt, efter han kom hjem fra jagten, som solgte sin førstefødselsret, fordi han var sulten, står der så, at som slutning på den historie, på den måde ringeagtede Esau sin førstefødselsret. Så der er også noget hos Esau, som ikke er, som det skal være. Han viser ringeagt over for sin førstefødselsret, for sin rolle i den familie, som Gud har knyttet sine løfter til. Han ringeagter sin rolle og sin pligt i det, og dermed vel også sin rolle og sin pligt i forhold til Gud. Lidt senere i historien om Esau og Jakob kan vi læse, at Esau tager sig to hittitiske hustruer, det vil sige ikke israelitiske hustruer, ikke hustruer af Abrahams slægt. Og i det gamle testamente der er det sådan, at med de fremmede kvinder følger ofte de fremmede guder. Og derfor bliver Isak og Rebekka også ramt af stor sorg. Historien om Esau og Jakob fortsætter op i det gamle testamente. Vi skal se lidt her til sidst på, hvordan historien ender i det gamle testamente. Og den ender ikke så forfærdeligt lykkelig, kan jeg godt hilse at sige. Til jer, der har Bibler med, prøv at slå op på side 820. I den lille bog, der hedder Obadias' bog. Ked af, at vi ikke lige har et slide på det, så jeg der ikke har en bibel med. I må høre godt efter. Overskriften for Obadias' bog, som er givet i den danske oversættelse, det er dommen over Edom og Israels frelse. Edom er det land, hvor edomitterne bor, og edomitterne det er Esaus efterfølger. Edom betyder det røde. Esau var rødhåret. Og der er jo, som vi har set, strid mellem Esau og Jakob. Og Gud har valgt at velsigne Jakob. Og prøv så at høre her, hvordan det lyder i Obadias' bog. Dette siger Gud Herren om Edom. Et budskab har vi hørt fra Herren. Et bud er sendt til folkene. Rejs jer. Lad os rejse os til krig mod Edom. Jeg gør dig, altså Edom, Esau, Esaus børn. Jeg gør jer til den ringeste blandt folkene. Du bliver dybt foragtet. Dit overmod har forført dig. Du som bor i bjergkløfterne, du som har din bolig i det høje og siger ved dig selv, hvem kan styrte mig til jorden? Flyver du højt som ørnen og lægger din rede blandt stjernerne, styrter jeg dig ned derfra, siger Herren. Det er sådan Gud relaterer til Esau. Og der er en grund. Prøv at læse i vers 11. Den dag du stod på afstand, mens fremmede førte hans rigdom bort. Hans rigdom, det er Jakobs rigdom. Jakobs efterkommers rigdom. Der er nogle fremmede, der rykker ind i byen i Jerusalem for at stjæle Jakobs efterkommers rigdom. Og Esaus efterkommere står og kigger på.
Vi griber ikke ind. For der er strid mellem Jakob og Esau. Den dag, du stod på afstand, mens fremmede førte hans rigdom bort, og udlændinge gik ind af hans porte og kastede lod om Jerusalem, da var du selv som en af dem. Og så siger Gud, vers 17. Men på Sions bjerg skal der være redning. Det skal være et helligt sted. Redning for hvem? Gud. Ja, for Jakob. Selvfølgelig. Men på Sions bjerg skal der være redning. Det skal være et helligt sted. Og Jakobs hus skal tage sin ejendom i besiddelse. Så skal Jakobs hus blive til ild. Josefs hus til en flamme. Og Esaus hus skal blive til strå. De skal antænde det og fortære det. Af Esaus hus skal ingen undslippe. Herren har talt. Det var hovmod, siger Obadias, der plagede Esau. Hvis vi rykker hen til den sidste bog i det gamle testamente, så er der en anden overskrift i begyndelsen af bogen, hvor der står, Herren hader Edom og elsker Israel. Malakias bog, kapitel 1, vers 2. Jeg elsker jer, siger Herren. Det var da dejligt, Gud. Hvem er det, du elsker? I spørger, hvordan elsker du os? Esau er jo Jakobs bror, siger Herren. Men jeg elsker Jakob og hader Esau. Hans bjergland gør jeg til ødemark. Jeg giver hans arvelod til ørkenens chakal. Og når Edom siger, at vi er knust, men vi genopbygger ruinerne, så siger herskars herre, lad dem bygge, men jeg river ned. Man skal kalde dem gudløshedens land. Det folk Herren for evigt er vred på. Med egne øjne skal I se det, og I skal sige, Herren er stor ud over Israels grænser. Det er ikke sådan, vi er vant til at tale om Gud, er det? Jeg kan sige på den måde, det er ikke sådan, jeg selv er vant til at tale om Gud. Jeg elsker jer, siger Herren. I spørger, hvordan elsker du os? Esau er Jakobs bror, siger Herren. Men jeg elsker Jakob og hader Esau. Tiden er ved at være gået. I morgen skal vi se på, hvorfor vi bliver nødt til at modificere det her udsagn. Det er ikke fordi, at udsagnet er ubehageligt at høre på. Det er ikke fordi, at der her bliver talt om Gud på en måde, som vi ikke er vant til at tale om Gud på. Det siger nok mere om os, det siger om den hellige skrift. Men det er sådan, at historien om Jesus betyder, at vi bliver nødt til at modificere de her udsagn fra det gamle testamente, om hvordan Gud hader Esau. Lad os bede. Ja, kære Gud, vores far i himlen, vi siger dig tak for dagen i dag, fordi du er skaberen.
Og fordi vi så også må tro på, at du har en mening og en vision også for os. Og vi bekender for dig, at vi bliver bange, når vi hører om, at du hader Esau. Vi har svært ved at forstå det, Gud. Vi takker dig også for historien om Jakob og historien om den måde, du relaterer til ham på. At du giver ham en ufattelig stor gave, selvom han på ingen måde er værdig til det. Nu beder vi om, at du vil handle på samme måde med os. For Jesus skyld. Amen.